ukendt antal døde og kvæstede. Den danske ambassade i landet meddeler, at de endnu ikke har fået kontakt til alle danskere i området. Hej. Tobias, endelig er du der. Hvorfor har du ikke meldt tilbage? Bare du er midt i jordskælvet. Hvorfor har du ikke kontaktet mig? Jeg troede, du var død. Tobias, hvad med efterskælvet? Det er jo lige så farligt. Mor, jeg er slet ikke... Og jeg kan se rystelserne. Du sidder garanteret på en eller anden internetcafé inde i centrum, hvor der er en masse høje bygninger. Tobias, flygt derfra. Flygt ud derfra. Mor! Samtale afbrudt. Ej. Jeg er 1000 kilometer væk fra det der. Den tjeneste, du benytter, tjener vi ikke penge på. Tobias, kom tilbage! Derfor har vi afbrudt dit samtale. Venlig hilsen, din internetudbyder.